Hej og velkommen til. Jeg hedder Pia Anne-Lise Hansen, og jeg er Palscrap. I dag vil jeg gerne lige hurtigt vise, hvordan det er, man laver de der cover. Hvor det er, vi har dem herinde i med harmonika til de der sider inde i et album. Så det første, vi gør, det er selvfølgelig, vi tager ganske almindeligt A4-papir. Vi lægger den lige op til her. Nej, jeg tror, vi lægger den på midten her. Kan vi lige den her, så vi lige kan lægge den derop. Det er cirka sådan her. Det er cirka midten her. Og så skal vi finde midten her. Vi tager den bare op her på. Det vil sige, at det er på. Så der er bare lige et lille hak. Ud for nu skårer vi den ikke ned, eller falser vi den ikke hele vejen ned endnu. Og det var der. Undskyld. Og vi skal cirka have den her og her. Og så hvis vi gør lidt længere ned her, så er det bare der, og cirka her. Cirkus. Jeg fjerner lige mit bræt her. Jo. Vi har også skæren her, den der kan godt lægge væk. Lige for nu. Det første jeg gør, det er, at jeg tager noget tape rundt om her. Og hvorfor jeg ikke gør det på kartoner, det er fordi, så ved jeg, at tingene det bliver lagt der, hvor det skal ligge. Nå, vi kan lige skal tage den hele vejen hen fra. Hele vejen hen. Nu var det heller ikke så meget for selve coverets skyld. Det var bare mere for at vise, hvordan jeg lavede den der harmonika-ting. Men hvis man har lyst til at lave det her album, så kan man da også være hjertelig velkommen til det. Og der har jeg taget en pakke fra Ris i en pose. Den ser altså sådan her ud her. Så jeg bare skåret den til. Så den lyder. Den skal vi lige have slået ud her, kan jeg se. Den her, den er 14,5 høj. Ja. Og hvis man gør sådan her og kigger, så er den 11 bred her. Og den der, den er fuldstændig urørt. Sådan der. Og jeg gør det selvfølgelig alle sider, fordi jeg har valgt ikke at skære bagbeklædningen af her. Så det vil sige, at det skal også være helt på den anden side. Så man kunne sagtens lægge to. Altså først på den ene flap, og så på den anden her, og så bagefter herpå. Det kan man også sagtens gøre. Det styrer man helt selv. Der er millioner måder at lave albums på. Men nu var det mere for ligesom at vise, hvordan man laver den der harmonika igen. Så det bliver bare lige sådan en hurtig fortolkning det her. Sådan der. Så lige den her. Sørg for, at limen sidder ned først. Sådan der.
Skal vi se her. Vi har den der. Sådan der. Det passer vist meget godt her. Så. Og så prøver vi at bukke den op til her. Sørg for, at kanten ligger helt ned til. Sådan der. Sørg for, at man ikke får rykket på baghaløjen her. Det er vigtigt, at den ligger helt lige. Vi presser os stadig nedad, holder godt fast. Bukker vi den anden side her. Først arbejder vi lige med papiret her. Og så kan vi begynde at mase nedad. Sådan der. Prøver vi også lige at falde den her. Vi åbner op, og så gør vi det fra den her side. Det er nok meget skævt lagt på, men skidt pyt med det. Det ser man ikke, når det er på. Sådan der. Vi prøver den her igen. Sådan der, og så drejer vi den. Helt ned til. Sådan der. Og så prøver vi at bukke den lige så forsigtigt på hver sin side her. Sådan der. Det er fint lige for nu. Vi tager den lige væk her. Og så skal vi lige have klippet hjørnerne af. Og så er der et lille hjørne her. Der skal du helst lige ud over på den anden side her. Så det kommer til at se sådan her. Lige så bukker man den der ind. Nu er jeg jo ikke den bedste til at klippe lige, så jeg ved ikke helt, om det er rigtigt, det jeg gør her. Så få klippet det ordentligt. Det med, at jeg fortæller, hvordan det skal gøres. Sådan skal det gøres. Og så kan vi se, at vi næsten får den bukket. Det er super godt. Sådan der. Vi putter den ind i igen her. Så fjerner jeg lige den første her. Kan de finde min nål her. Vi ligger helt op til her, og finder alle sammen her. Så skal vi bare lige have bukket hjørnerne ind her. Det er okay. Men nu starter vi med at lige putte den nederste på her. Sådan der. Vi putter den op fra midten af her. Som I kan se, så skulle jeg nok også have puttet tapet på den anden side her. Men det kan vi heldigvis nå endnu. Vi bliver nødt til at køre det herud også, for ellers får vi det aldrig til at hænge fast her. Men nu kan man heldigvis ikke se den her bukning, når det er, at man får det inderste ind på os. Men husk endelig også at putte på yderkanten her. Sådan der. Vi skal lige have dem her op her. Hvis vi kan. Kan
Jeg ved ikke nu. Det er typisk mig, det her. Vi skal jo selvfølgelig have fjernet dem her, ja. Det er jo klart. Og kun lige sådan stadig at dække det til her. Ja, så også den anden her. Sådan der. Og vi tager selvfølgelig også lige yderkanten her. Og vi løfter lige dem her op, selvfølgelig. Løfter dem heller for højt op inden for lavt, ligesom jeg gjorde før. Jeg glemte det. Sådan der, og så tager vi... Vi så hvordan er det lukket tæt herovre. Lad vi det ned og slage her. Jo, det gør vi, man gør. Vi skal også lige have den her, jo. Det kører da rigtig godt for mig i dag. Jeg tror, det er fordi, det er tidligt om morgenen. Det er søndag morgen, og klokken er 6:30 lige nu. Sådan der. Så kan I se, så er der den der kanten her. Og det er der, hvor man lige skal have den med ind her. Så når der vi bukker den. Sådan. Bukker lige dem ned. Sådan. Og så tager vi også lige på ydersiden her. På kanten her. Vi tager lige den her af. Sådan der. Sådan der. Det er sådan beskyttet her. Hjørnet her. Vi tager også det over i den anden side her. Sådan der. Jeg har hjørnet ned ordentligt her. Sådan der. Så skal vi have det inde i midten. Og nu skal vi lige kigge her. Tag lige en linje. Og måler bare lige for en sikkerheds skyld, at den er 14,5. Det vil sige, at vi tager den til 14. Og her der går den lige for kanten af her. Eller så kan vi gøre det, at vi tager den hele vejen ned. Så siger vi her, den er 11 her, og så 10,5. 10 her gange 14. Så det her, vi siger 14 her. Der. Og så 10,5, fordi der er den 10,5 på begge sider. Det skulle den meget gerne være. Der. Tada. Og de kan dækkes på her. Super.
Vi skal også lige have lavet den der lille folder henover. Så se om vi kan folde den. Nu må vi lægge papiret her. Det er godt nok lidt skæv. Vi siger, at det karton er også skævt. Ikke mig. Sådan der. Det er lidt skævt, når man lukker sammen. Det gør ikke noget. Man kan heldigvis tvinge dem sammen. Så det går nok. Sådan der. Og dem her venter vi også lige med. Fordi nu skal vi have den ind i midten. Og til sidst, der skal vi have den som 4,5 cm, og så må det godt gå lige ud på hver sin side. Og det er selvfølgelig også 14 cm op. Så hvis vi siger, at den her den skal være 14 cm først. Sådan der. Vi lægger den her væk. Og så hellere tage en, der er for stor, end for lille. Så har vi lige falsehaløjen her igen. Og nu er det et lille album, som man skal tage højde for. At den ikke skal gå hele vejen op og hele vejen ud til. Den må godt lige gå næsten hen til, og så får en fold. Og så lægger man resten op til her. Det må så heller ikke være for høj i det, fordi lommerne bliver meget små. Nu skal jeg lige være sikker på, at det var den her, der var 14 her. Det er den her, der er 14. Yes. Den er mere end 14. Nej, 14. Super. Så det første, vi gør, det er, at vi skal se, hvor meget ud vi vil have på hver sin side. Jeg tænker, vi skal cirka have ud på den her side her. Så vi kører ned her, og så ser vi det her. Gør det sådan her. Rydt. Du gør det her. Så den hedder 1, 2, 3. 3 fjerde. Og så skal vi have en... Lad mig se. Så skal vi køre den hen der. Så skal vi have den opad. Så det vil sige, at vi tager den... der. En fjerdedel. Det vil sige en, to. Og så tager vi den 1 3/4. Og så tager vi den på 2. Det er den, der skal være nede i bunden. Og så tager vi... To og en halv. Og tre. Og tre en fjerdedel. Så tager vi lige en gang mere, så vi har tre folder. Så tager vi den tre fjerdedel. Og fire en kvart. Nej, tre fjerdedel hedder det selvfølgelig. 3 3/4, og så 4 1/4. Og lad os se, om det kan matche. Så vi starter med at folde. Vi tager dem her, der skal vende opad. Altså dem, der de brede af dem. Dem tager vi først og bukker opad. Sådan her. Så man har en bred på den ene side, og en bred på den anden side. Og den bukker man så den anden vej her. Nu skal jeg lige gøre det sådan, så I bedre kan se det her. Nu kommer jeg lige helt op til her. Vi har den sådan her, og den er skåret. Eller ikke skåret, men falset hernede. Og det her, det er to brede. Og den bukker vi opad. Sådan her. Og så folder vi lige den her op. Også. Men det er så den, der skal ligge over på siden herover. Den der.
Så den ser sådan her ud. Sådan her. Så kan man bedre se det. Så er der sådan en falset, en tynd en. Og det er den, hvor der, vi så skal have tape på den modsatte side. Og igen, der er to brede. Vi kører dem op her i midten. Og vipper den der op her. Sådan der. Folder vi det henover. Sådan der. Så det her, det er bunden nu. Og det er toppen. Vi skal så også bukke den her. Jeg er bare lige om at trykke den her. Sådan der. Så nu har vi to, der ser sådan her ud. Sådan der. Og så er der en lille en. Det vil sige, der kommer to brædder. Vi tager de to brædder opad. Og så vipper vi den op her. Sådan der. Og så følger vi den der opad. Sådan der. Oh, undskyld. Sådan der. Så når man kigger her, så den sådan her ud. Jo, det har fået den der ordentligt. Sådan her, så den ser ud. Og modsat side, så er der to små, og en side på hver sin side. Prøv lige at se, om det skal passe med tre. Det gør det her. Der skal nemlig være, så der er ude i hver sin side plads til, at man kan folde og bukke. Det vi så gør nu, det er, at nu vender vi den på hovedet, og så lægger vi lim ind på den ene af siderne her. Kom lige op her. Vi har bunden i vejret her. Vi putter lim ind her, her og her. Eller man kan vælge at gøre den her, her og her. Men det er nok bare den ene side. Og vi tager igen helt ud til kanten. Og så skal vi selvfølgelig også have puttet lim på den der. På de små der. Og dem har vi jo kun to af. Men vi tager helt ud til kanten her. Sådan der. Og vi tager også flappen. Sådan der. Og helt ud til. Sådan der. Vi skal have på den lille kant. Sådan der. Vi tager her. Sådan der. Og vi skal selvfølgelig også have på yderkanten her. Af den store. Fordi den store der og den store der bliver klappet sammen. Den der, den der bliver klappet sammen. Den der bliver klappet sammen. Så vi skal også lige have noget på den her. Og nu skal I ikke tænke på, at jamen, nu er den der. Oh, fik jeg lige knækket min ej. Nu skal I ikke tænke på, at den der, den er længere end den der. Skidt pyt med det. Hold da. Den knækker der lige for et godt ord her. Nå. Men det gør ikke noget, at den er længere. Det ser man ikke, når man putter det der ekstra papir henover. Så skidt pyt med det. Du kan også vælge at klippe den ned, så den er lige så lang som den anden. Men det har ingen betydning overhovedet. Sådan der.
ser den sådan her ud nu. Vi vender den om. Vi bukker dem her op igen. Sådan der, så man kan se, at de skal være sådan her. Så når den bliver foldet sammen, så ser den sådan her ud. Nu vil jeg lige sende det op her. Sådan der. Og så skal vi så have tape. Nu er det så, at man skal lige gøre op med sig selv, hvordan man gerne vil have lavet sine lommer. Om man gerne vil have sine lommer, at der er et hul op for oven og ned for neden. Eller om det bare skal være en enkel. Fordi hvis det bare skal være en enkel, så er det nok med at bare proppe det på den ene side her. Men hvis man skal lave den dobbelt med lomme og alt muligt, så skal man gøre det på begge sine sider. Så vi folder den lige ud igen. Og så lægger vi på yderkanten. Med den her. Og på den anden side af den. Nu bliver den her godt nok lagt lidt skævt på, men skal pytte med det. Igen på den anden side. Og her. Og her. Sådan der. Der. Vi vender den om igen. Nu skal vi jo lige have foldet. Lige vippe dem sammen her. Du kan også gøre det, at du lige lægger dem ned sådan her, så du kan se det. At du har lim på begge sider. Sådan der. Sådan sådan her ud. Vi vender den om, og så tager vi tapen af. I den der inde i. Altså, vi har harmonikaen her. Det der, det op, og det der, det bund. Og det hernede fra bunden af, inde i midten, at vi skal fjerne dem. Så vi kan hæfte dem sammen. Sådan der. Og så trykker vi dem sammen på den anden side her. Trykker godt til. Sådan der. Ja, så hænger den sammen. Så er det sådan en fin en. Sammen gør vi også her. Sådan der. Nu har vi to. Vi tager den sidste. Sådan der. Og så vender vi den op. Sådan der. Og så skal vi jo have sat den fast her. Og jeg har da glemt at skære den til. Så er det fordi, det er den forkerte side, jeg putter på. Det gør jeg ikke noget. Vi skærer den bare til. Og det var 14 selvfølgelig. Den siger 14,5, så vi tager den til 14. Så vi lige har den indenfor her. Det gør ikke noget. Ja, det er bare typisk mig noget her. Vi siger 14, vi lægger lige dem her ned. Hvis vi kan. Og ellers så må jeg jo klippe det. Så hvis vi vil den anden vej. Jeg tror, vi bliver nødt til at klippe resten. Nå. Side. Det gør ikke så meget her, fordi der kommer der en lomme på.
lidt mere toppen her. Jeg kan godt være, at det er pænt. Sådan der. Faktisk er det bare typisk mig sådan noget. Sådan der. Vi prøver lige igen. Sådan der. Så nu passer det. Vi kunne godt have lavet en mere, kan jeg se her. Fordi hvis man kigger her, så er vi lige der, hvor der er mest tape her. Her. Som I kan se, så er der bugtingen her i midten og her. Og så har vi de tre i midten her. Hov, der. Så bugtingen er her, bugtingen er der og de tre i midten. Man kunne eventuelt gøre det sådan, at man bukkede den lidt længere inden. Eller man laver en til. Eller også kan man gøre mellemrummene lidt bredere. Det bestemmer man helt selv, hvordan man gerne vil have det. Nu har vi lige lavet det i den her façon her. Med de tre, så skal de tre bare ligge i midten. Og så kan man lave nogle ekstra fold ud sider. Både her på den her side og på den anden side. Så det gør ikke spor, at der er stort mellemrum. Lad os prøve. Jeg tager en tår med kaffe. Sådan der. Så er vi for, at den ligger i midten af midten. Og det gør ikke noget, at det her det ikke er falsk eller noget som helst. Fordi det gør vi til sidst. Så har vi først den ene side her. Der. Og skal vi selvfølgelig også have dem af her. Og nu tager jeg kun den ene side her. Bukker ned her. Sådan der. Fordi så sidder det fast over på den anden side. Det var smart. Vi fjerner selvfølgelig også lige dem her. Og så skal vi bare lige have fjernet dem her. Ja, dem her skal jeg fjerne. Bare den ene. Den anden. Køb den lidt længere fremad. Vi skal også sætte den her. Sådan der. Vi kan dem det ned og mase ned her imellem. Og vi skal lige have den her også. Sådan der. Lægger bogen helt fladt ned. Og mase den her ned. Sådan der. Så er der lavet en harmonika. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig lige have fastet dem her. I siderne her. Det er i selve bukningen. Så det ikke går hen og bliver et problem. Sådan der. Det er så godt nok. Så går vi også op på den anden side. Sådan der. Og så for at give dem selvfølgelig er sat ordentligt fast. Sådan der. Så har vi albummet, hvor der vi så kan putte noget ind i. Og som man kan se, så sidder de meget tæt. Som sagt, man kan sagtens lave dem med større mellemrum. Jeg så også lige ned her. Sådan der. Vi lægger lige den her væk.
Sådan der. Åh. Oh. Jeg kaster mig lige med det hele her. Åh, oh, nu skal de prøve at kigge her. Og bare se her. De passer perfekt, dem her. Sådan der. Og næsten ud til folden. Så det er rigtig godt. Så det kan vi dem der væk. Så skal vi så have lavet nogle nye her. Vi lægger den her væk. Den skal vi ikke bruge. Sådan der. Nu skal vi huske, den er 14 høj. Og hvor bred er den her? Den må 10,5. 10,5 skal vi se. Om det passer, når man så lukker op her. Det passer meget godt. 10,5. Det er fint. 14 og 10,5. Og nu skal vi huske, at vi skal have dem lukket sammen hernede. Hernede. Så man siger 10,5 plus 10,5. Det er jo så 21. Og det er, hvad det er, vi har på den her bredde. Og så skal vi bare have den 14 lang. Så vi siger 14 lang. Sådan der. Og så den 21 her. Men vi falser så lige på 10,5. Jeg håber, den bliver rigtig. Sådan der. Ja, det er fint. Fordi så kan vi lægge den ind over her. Og så har vi muligheden for at lægge noget ned igennem her. Sådan tre laver jeg lige. Hov. Det var der 14. Ja, ja, 14. Så 10,5. Sådan der. Det var 2. Og så 14. Så har vi tre lommer nu. Sådan der. Åh, oh, den ene er lidt længere end den anden. Det ved jeg ikke hvorfor. Sådan der. Så det her, det bliver vores yderside her. Så tager vi, hvor det er, vi godt kunne tænke os at få en, en flap. Så vi siger, den her, den skal være, skal vi se her, den skal lige være 14 lang. Ligesom de andre der. Sådan der. Og så tænker jeg også 10,5. Med at falde så. Sådan der. Fordi så har vi en. Vi kan flappe ud. Og gøre et eller andet sjovt med. Vi laver en til. Og 10,5. Sådan der. Nu har vi 5 af dem. En til hver sin side, og en i midten. Vi lægger lige dem der ud til siden her. Så kan vi tage den her. Den skal også være 14 inde i, men vi vil godt have den som en lomme. Og lad os lige false den som 15,5. Eller skære den hedder det, som 15,5. Fordi der er kun lige sådan et par millimeter imellem her. Finder vi lige.
Ja, den 14 til 15. Ja, det vil sige, det... Nej, 0,7 hedder det. Tror jeg. Nej, nu er jeg lidt usikker her. Jeg ned har den 14. Jeg siger, der er 1,5 i overskud. 1,5, det vil sige, det er 1,5, og det er 7,5. Sådan der. Der falser vi. Så gør vi også her. Også herovre. Og så folder vi den lige, så vi har en sidelomme. Og der klipper vi lige her. Sådan der. Så har vi en sidelomme her. Så. Nice. Så har vi en sidelomme på den ene side her. Så tænker jeg, vi også skulle have en flap op. Og en flap ned. Skal vi se, hvad har vi her? Vi har, så vi lige kan få den til en 14 i højden. Og så siger vi ikke 10,5, men vi siger 10. Og så tager vi 1 cm og falser. Den ser sådan her ud. Sæt sådan her ud. Whoop-tip. Nu skal den falde op. Vi laver en til. Og det var 10, var det ikke der? Jo, det var 10. Sådan der. Og 1 cm fra. Falser vi. Sådan der. Sådan der, så har vi en, der kører op, og en, der kører ned. Så vi tager den her og kører op sådan her. Så har vi flap her. Dut, dut. Og læg mærke til, det er samme princip, som jeg viste til vores andet album, vi lige har lavet. Altså det album der. Vintage-albummet. Nå, det er en flap op og flap ned her. Og så kunne vi så have en lomme på modsat side. Vi siger flap her, flap her. Og så får vi en... Ja, så er den side færdig. Ikke helt endnu, men... Sådan der. Så har vi 2 sider mere. Eller 2 mere. Der kan vi gøre det som... Ja, vi skal lige have den her 14 bred. Kan vi selvfølgelig gøre sådan her. Eller 14 høj, hvis vi kan bruge den her. Og så siger vi, at vi skal have... vi siger 11 bred. Ja, vi tager 11 bred. Fordi så tager vi de 1 cm. Og skoven. Så har vi den sådan her. Sådan der. Ja. Den anden vej kan det være. Det bestemmer man selv, hvordan man vil have den. Sådan der. Vi tager en til. I 11. Skal vi se her, om den her den er 14. Det er den. Vi kan se her. Sådan der, 11. Og vi falder så i 1 cm. Sådan der.
Så har vi både en til den ene side og en til den anden side. Jeg tror, vi skærer dem lidt længere ned. Jeg tror, vi siger 8 cm i stedet for. Og 8. Sådan der. Lige kan de flappe hen over hinanden sådan her. Det ser lidt bedre ud. Sådan der. En flap der, en flap der. Sådan. Dum, dum. Så vender vi den om, så tænker jeg, så kan vi lige skal bruge nogle af dem her. Og hvor lang er den? Den er 14, og vi skal ned og have den til 10 her. Så hvis vi siger til at starte med, så siger vi 12,5. 12,5. Jo, det er 1 cm fra hver sin side. Hvad er så det ikke? Jo, nu skal vi have den rigtige her. Jo, jo. Og så ser vi, at vi skal have halvsiden på 1 cm på den ene side. 1 cm på den anden side. Sådan der. Og så har vi lavet et bælte. Sådan der. Så tager vi lige over på den her side her. Den her side, der vil jeg godt have de her to flapper. Sådan der. Og til den sidste her, der tænker jeg, at vi skal have, vi tager den her, vi fik skåret ud før. Den her, den er 7 cm. Det er ganske fint. Vi falser den lige på 1 cm. Og bukker den lige. Og så vil vi gerne have den på 10,5. Nej, vi siger 10. 9,5. Vi tager 9,5. Fordi så har vi en her. Vi falder så igen på 1. Sådan der. Bukker. Og så ned på den her. Nå, den blev lidt mindre end den anden. Hvorfor gør den det egentlig? 9,5. Havde jeg ikke også den her på 9,5? Nej, jeg tog 8,5 kun. Ej, så laver vi også den her 8,5. Det andet, det kan vi ikke have. Den er noget rød. Sådan der. Og lad os se. Den er ikke bred nok. Vi tager den her så. Den er lang nok. Vi falser den lige på 1 cm. Fordi skal vi lave en lomme ud af den. Sådan der. Og hvor lang har vi den så her? 14,5. Vi skal ned og have fat på 10 her. 11,5, 12,5. Skal vi fra. Og så tager vi 1 cm her. Og 1 cm her. Sådan der. Så. Her er vi om på den anden side. Sådan der. Og så tænker jeg, at måske vi lige kunne tage den her, som måske flapper ned på. Der er 1 cm. Vi kan lige skal bruge de rester, vi har jo. Sådan der. Den falser vi lige her. Sådan der. Og sådan der. Yes. Så har vi kun sådan nogle her, små nogle her tilbage. Ud af alt det papir, vi lige har lavet. Så det er jo godt. Vi gemmer lige de her lidt aflange her, fordi hvis der vi skal bruge noget tekst eller et eller andet, så er det godt, at man lige har det som baggrund også. Men alt det laver vi slet ikke nu.
Nu laver vi lommerne færdige her, og så kan I se, hvordan det ellers er sat sammen. Jeg fjerner lige min skærehalvøj her, og jeg fjerner mit falsehalvøj her. Sådan der. Og så starter vi med den her. Så skal vi have den her på her. Så skal vi tage den sådan her, og så lukke ind. Eller skal vi bare have den sådan her? Men jeg tror, vi gør sådan. Vi skal lige have skæren frem igen. Fordi ellers bliver det for meget, tror jeg. Vi skærer bare sådan, så jeg har 1 cm. Så bliver det en flap her. Og det er fint nok. Og det samme gør vi også bag til, tror jeg. Der skulle vi tage lige og lægge en dims imellem her. Det tror jeg faktisk, vi gør. Vi laver lige den her 14. Sådan der. Og så tager vi næsten 1 cm på hver sin side her. Sådan der. Nej, jeg skulle have falset den. Nå, vi har en, der er 14 her. Så falser vi den her. Den er næsten 1 cm på hver sin side. Det smager godt. Nu skal jeg huske, at jeg skal false. Sådan der. Jeg skal lige se, om vi stadig optager. Jo, vi kører stadig videre her. Det var godt. Nu kan vi fjerne den her. Håber jeg. Nå. Lad os så se. Vi starter med den her herovre, og så tager vi den der. Sådan der. Så vi lægger lige den her på den ene side. Eller på begge sider faktisk. Men jeg vil gerne have dem på indersiden af, så det skal være på ydersiden her. Så er lige kommet noget på min lim her. Sådan der, vi vender den om. Sådan der, og så kører vi den lige henover, der hvor jeg har falset. Det vil sige i midten. Sådan der. Og det sætter vi på her. Vi fjerner den ene her. Og den sætter vi på her. Sådan der. Så er der den der. Den skal vi have på her. Og nu har vi glemt at pille den anden af her. Det er så smart. Typisk mig. At glemme. Sådan der. Ah, vil du da lige holde op? Lad da lige være med at drille mig.
Og den sætter vi så fast her bare. Sådan der. Så kan man så vælge at lige proppe et stykke stof hen over her, for at beskytte det her, fordi nu er der klister herop. Men vi venter lige til allersidst. Og så tager vi den her. Sådan der. Så vender de den her. Så vi smider dem her. Sådan der. Husk, vi skal ikke have noget på flappen endnu. Men kun på den, der skal sidde fast på selve albummet. Får du også lige ind i midten her. Bare lige for ordens skyld. Så bliver det jo næsten til et helt album her. Og den her, den er lavet på samme princip, som den store krog, jeg har vist her forleden dag. Det vil sige i torsdags, da vi lavede vintage albumet. Sådan der. Og så skal vi lige have bukket den her ind. Fordi vi skal gerne have den her til at sidde rigtigt. Sådan her. Så vi åbner op sådan her. Og skal vi lige bestemme os her. Den sidder sådan her. Og åbner op ud her. Eller skal vi tage den sådan der. Åbne op her. Ja, det gør vi. Vi tager sådan her. Næsten helt ud til kanten. Og sådan, så vi cirka har samme længde hele vejen rundt. Sådan der. Så lige det her. Sådan der. Så har vi allerede en flap. Folde siden sammen med her. Sådan der. Sådan. Og så skal vi også beslutte os for, hvordan skal vi have den her lukket. Skal vi bare køre et bånd hen over? Skal vi køre en elastik rundt om? Skal vi lave huller nogle steder, eller hvad skal vi gøre? Men jeg tror, at vi... Hvor ser det så mærkeligt herinde i? Det ved jeg ikke. Jeg tror, at vi vikler en elastik hen over her, eller hen over her. Men, det er den her samme princip som... Det album der, jeg har lavet før. Vintage albumet. Nå, så skal vi have den her. Der skal vi bare kun have lim på den her. Og vi skal have den på den her side her, og på den anden side. Der på begge sider. Og skulle gerne kunne lægge to i siden af hinanden her. Sådan der. Så har vi den her. Og på den her side her skal vi også have.
sådan der, og så skal vi have det på den ene side, den her. Og så tager vi også ind i midten her. Sådan der. Så er der lige mere at sætte den her fast her på. Det var lige lige op. Jeg havde fået den ud over kanten nemlig. Sådan der. Klipper vi også lige det her af. Sådan. Næsten op til kanten. Der. Og så kan man ikke se baghalvøjen. Så har vi både foran og bagom. Og så er der bare dem inde i midten, vi skal have lavet. Hvis vi starter med den første her, som var så den sidste. Nå, lad os lige se, hvad vi har af lommer og så videre her. Der er en der, to og tre. Og så tager vi lige dem her og kigger på. Fordi jeg satte dem jo ikke fast, da jeg havde dem jo. Det skulle jeg have gjort. Vi har to. Det er en fold. Det er dem, der skal sidde sådan her. Hvad var det, prøver vi lige på med det samme. Der og der. Vi putter dem af form her. Undskyld, hvis jeg lige kommer ud af kameraet her. Den anden her. Fik den lige lagt lidt skævt på, så man vipper bare lige limen ned her på den rigtige side. Og så er der for at det på den rigtige side, at man putter det her på. Jeg vil godt have den på frontsiden her. Jeg tager den næsten op til og næsten ud til, sådan så vi har en lille kant. Så er jeg også på modsat side. Jo. Sådan der. Og så får vi også en lille kant hernede. Så den ser sådan her. Og så bliver den vendt den her vej. Og så
skal vi ikke have den der flap. Det er de der flapper, der hænger sammen. Så et bælte. Det var heller ikke endnu. Så den må da være, at vi har lomme. Ja, det er den. Vi tager lommen her. Vi skal lige have klippet dutterne her. Så putter vi lige tape på alle siderne her. Det her tape her, det driller rigtig meget. Jeg tror, jeg har fået købt det her på AliExpress. Og det er nok noget af det værste dobbeltklæbende tape, jeg nogensinde har lavet. Eller har leget med i hvert fald. Eller har arbejdet med, eller hvad det er, man kalder det. Sådan der, og så skal vi også lige have på flappen her. Det er den, der skal køre ned over lommen. Man kan også vælge at have en lomme oppefra. Men der er jeg måske bare bange for, at man mister det, som der så er puttet i lommen. Nå, vi starter med den her. Bunden først. Oh. Nu har vi lige en masse liggende herovre. Ud med det. Så lad os se, det er den her, vi var i gang med at arbejde med. Så ser vi bunden først. Vi sørger for, at limen er nede. Så sætter vi den næsten helt ned til. Sådan der. Og så har vi siderne her. Sådan der. Så. Og der skal være lige sådan et lille hul ind her. Det er fint. Sådan, så vi kan putte noget ned i. Og skal vi have den her lidt rigtigt. Sådan der. Vender vi den lige om. Så prøver vi at sætte den i midten her. Så gør vi nu kan. Også næsten helt op til. Så kan man så vælge at putte en magnet på her. Sådan der. Så har vi en klar. Lægger vi lige op. Vi tager så den næste her. Der tænker jeg, vi skal have de her folder her. Så vi starter med at putte på her. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan holde mig inden for skærmen her. Det er lidt svært engang med dem. Fordi jeg sidder lidt langt fra. Jeg skal lave et eller andet smart med det kamera her. Som ikke er kamera, som er min telefon. Sådan der. Og vi skal også lave den her. Ej, hvor den irriterer med den der. Man kan altså lige klippe den.
Nå, skidt pyt. Nå, det sætter vi på her. Og lige meget hvad for en af dem, der kommer først. Sådan der. Helt ud til kanten her, eller næsten helt ud til kanten. Sådan der. Jeg putter den anden på. Tæppe morgen på. Og den tager vi så en modsat side. Sådan der. Så har vi flap her. På bagsiden. Så skal vi så have en sidelomme. Se, hvordan den driller lige nu. Dumme lim. Sådan der. Piller lige dem her af. Den her af. Nå, siderne her. Eller... bunden her. Der har jeg lavet den lidt længere, sådan, så den går ind og dækker over siderne her. Så de er nogenlunde samlet. Sådan der. Sådan der. Så lægger vi den på hernede. Sådan der. Nu har vi en lomme der. Hov. En lomme her. Og en fold her og her. Og så den sidste. Så vil vi godt have en. Nedefra og en oppefra. Sådan der. Nu sætter vi så også lige fast. Og der kan man så også vælge at putte magneter på, for at holde dem sammen, eller lukket, når det er, at den skal være lukket. Så. Så vil jeg lige den her på. Sådan der. Så den ene. Skal vi se, det er den her vej her. Eller den der. Er de her lige brede, eller hvad? Det er bare fordi, den er ikke lige så bred som selve lommen. Nå. Det gør heller ikke noget. Sådan der. Og så lukker vi den lige op. Så skal vi tage den anden her på. Sådan der. Lægger vi på ned i bunden.
skal lige have lagt den, så det matcher det her. Skal vi ikke gøre det på den her måde her måske? Nu er jeg bare bange for, at jeg kommer til at tjekke det sådan på den anden side. Men hvad nu hvis man gør sådan her så måske? Jeg kan optage. Sådan der. Så er min flap her. Good. Og good. Kigen, den er gået ud over her. Nå, good. Sådan der. Og så på modsat side, der ville vi godt have den der lomme på. Og så havde jeg den her til overs. Jeg tænker, vi kan putte ned i. Men den mærker meget. Vi putter lige noget på hver sin side her. Og lommen, eller hvad det hedder. Bæltet. Selvfølgelig driller det sidste her. Det er jo klart. Selvfølgelig gør det det. Lige med dem. Ja, med lige dem. Og en med lige dem også her. Så putter vi den midt på. Cirka. Sådan der. Og så kan man putte den her ind i. Sådan der. Falder den garanteret ud. Ja, den falder ud. Så skal vi have sat dem her fast. Nu har vi jo de her tre lommer her. Eller signaturer, som man også kalder det. Og så er det nu, I skal kigge godt efter her. Vores signatur ser jo sådan her ud. Og så med lomme og flap herude i siden. Hvis vi nu starter med at slå vores lomme ud. Vi gør først lige det, vi tager lige. Lige med i den ene side her først. Sådan der. Og så lige op med det her. Sådan der. Og så lægger vi den sådan, så man kan se. Sådan her. At det må kun lige gå ned og dække limen. Så man har et lille rum og kan løbe på her. Sådan der. Fordi så kan man have nogle flere ting ned i, og så bliver det ikke sådan noget helt kompakt noget, så man under kan dreje sin eller vende sin blade her. Nå, vi vender den om. Nu har vi jo lim hernede. Det er det indersiden af vores lomme fra før. Vi fjerner den her. Og så er det så, vi skal gøre op med os selv. Skal vi have sådan, så vi kan putte noget oppefra og nedefra, eller vil vi kun have oppefra eller ingen steder fra? Den her, der tror jeg, at jeg vil lukke af hernede på neden. Sådan der. Man har hul op foroven.
det er den her hvide dims. Sådan der. Sådan der. Og så lægger vi den på lige så stille. Og så den går ned på den anden der. Sådan der. Og nu har vi så en, der er sat på her. Jeg viser det igen. Jeg lægger den her ned. Fjerner her. Og jeg tager min lomme her. Og så skal man finde midten, og den er her. Så vi har de her flapper her. Og på bagsiden har vi en flap med en lomme. Og her der har vi selve frontsiden af lommen. Og her der er indersiden af lommen. Så den lægger vi ned her. Vi drejer den lige sådan, så vi bedre kan se. Husk, lommen skal vende nedad. Og så lige sådan, så det dækker limen. Måske lige et par millimeter nede under. Og så skal vi gerne have den helt ud til kanten, selvfølgelig. Men sådan, så du har et par millimeter fra kanten og op til dit blad her. Eller til din lomme. Sådan der. Vi vender den om. Og med den her i midten her, der tror jeg ikke, jeg vil have noget. Så vi lukker dem af her. Nej, vi lader den øverste være i tilfælde af et eller andet, man har lyst til, man kan putte ned i. Det gør vi bare på dem alle tre. Man kan så også vælge at lave flapperne indvendigt, så de ligger herinde og går ud. Det er op til en selv, hvordan man gerne vil have dem. Og så kører vi den her ned. Ja, den på her. Kører vi den stille og roligt. Og ned her. Så nu har vi to. På. Og åbner man den op her. Så har vi hul ned igennem i midten her, hvor de er sat sammen på hver sin side. Af den her, det samme her. Vi putter den anden på. Jeg prøver lige at løfte den op, så det bliver lidt nemmere at se. Vi lægger den lige ned her. Tag lige den her af. Og så kommer jeg lige op og stå, så I kan se her. Vi har lommen her. Sådan der. Vi drejer den, så den kommer til at vende sådan her. Og så kan man lige fornemme, hvor limen sidder. Og det er så der, hvor vi vil godt have lommen ned og sidde. Så skal den selvfølgelig helt sidde lige. Den er lidt dum at stå med den her. Vi prøver lige her. Det kunne man heller ikke. Måske sådan her. Vi prøver her. Kan man se limen? Det kan man godt. Man kan godt lige se kanten. Og så et par millimeter fra den nederste kant og op. Jeg tror, den er her. Begynder jeg også at presse ned. Sådan der. Så man kan se, den lige er en millimeter, eller et par millimeter fra. Vi vender den om. Sådan der. Så har vi lommen her. Vi lægger lige lim hernede også. Det som vi gjorde på de to andre. Det er svært at stå op og gøre det her. Bordet er så lavt.
Sådan der. Vi tager her. Nu skal jeg også have den her. Sådan der. Som I kan se, så er der lige her og her. Og nu lukker vi den bare ind over her. Og se, den er lidt fra kanten af her. Vi presser det ned. Så nu har vi også en lomme heroppe. Så nu ser albummet sådan her. Så glemte at hoppe noget tape ind i midten her. Så den bugler lidt, men det gør ikke noget. Så vi åbner op her. Hov. Sådan der. Så har vi en flap her. Det skal vi ikke forkert alligevel. Vi skal vente den om. Nå, byt. Sådan der. Så har vi to flapper her. Dødt, dødt. Vi vender den om. Så har vi en sidelomme. Og her der har vi to flapper. Man bestemmer selv, hvordan man vil have den lukket. Vi har en flap op her, og en lomme. Vi har en flap op her, hov. Op her, og en ned. Vi vender den. Så har vi den her, bæltet. Og så har vi flap her. Og når man sætter den op, så har vi en ekstra lomme her. Og her. Og her. Ikke på dem her, fordi det er jo de her siderne, der er ude. Men her imellem. Åh, jeg har set, jeg ikke har fået dem presset ordentligt sammen. Skal pytte med det. Og så kan man så dekorere det helt, som man har lyst til. Man kan også lade være. Og bare have sådan her som en skabelon. Og så lave i større mål, eller mindre mål, eller hvad der man har lyst til. Men det er samme princip, vi laver den grå, som jeg viste her forleden dag. Men rigtig god fornøjelse. Og jeg håber på, at jeg ser noget af jeres kreationer også. Vi ses. Hej hej.